Og nu nyhederne med Jeppe Høgh. Velkommen til DI News. Mit navn er Jeppe Høgh. På Skals Efterskole er eleverne stadig i fuld gang med at samle ind til Danmarks Indsamling. De har nettet rundet 150.000 kroner, og de har en uge tilbage til at slå sidste års rekord på 237.000 kroner. Eleverne siger stadig selv, der er lang vej, men vi kan godt klare det, hvis vi bare arbejder rigtig hårdt. Jeg håber rigtig meget på, at vi kommer til at slå sidste års rekord, og måske også kommer lidt over, men det kommer rigtig meget an på, om de steder, hvor vi har holdt vores projekter, hvor vi kunne samle penge ind på, at de personer betaler for det, de har lovet os at betale. Fordi så kommer vi nemlig over sidste års beløb. Fredag den 18. januar, så en gruppe på 12 elever afsted mod Skanderborg Realskole for at afholde sponsorløb, som de tidligere har gjort i Hamle og Bjergbro. Løbet foregik fuldstændig efter planen, og hvis alle sponsorer betaler det, de skylder, samler eleverne omkring 35.000 kroner ind. Sponsorløbet på Skanderborg Realskole, der eleverne de havde på forhånd ugen inden fået nogle kontrakter med hjem, hvor de skulle have deres forældre eller venner eller naboer eller søskende, eller hvad det nu kunne være, til at skrive sig på, og til at sponsorere dem per kilometer, de løber, eller et fast beløb. Og så her den 18. januar, der eleverne de var så ude at løbe den her rute, som var 1 kilometer, der gik rundt om skolen. Og så for hver omgang de løb, så samlede de så flere penge ind til Danmarks Indsamling. Eleverne de var rigtig, rigtig engagerede i det her sponsorløb, og det var super fedt at se, at de var så villige til at samle penge ind til Danmarks Indsamling og Afrika. Det var super fedt at se det. Eleverne på Skals Efterskole har også arrangeret aktioner. Der foregik 2 aktioner i januar måned. Den første fandt sted den 17. januar, og som var for elever. Den anden fandt sted den 25. januar, og var for elevernes forældre. De var alligevel på skolen i anledning af en musical, som eleverne havde arrangeret i løbet af den uge. Men mere om det senere. Eleverne solgte ting, som var blevet doneret af forskellige firmaer og virksomheder, og de tjente omkring 5.000-6.000 kroner på de samme aktioner. Auktionen foregik sådan, at der stod et bord, hvor vi havde alle de ting, vi havde fået samlet ind tidligere. De stod simpelthen derpå, og så holdt vi tingene op en efter en, og så skulle folk, der sad i salen, byde på den ting. Og så startede vi med at sige en pris, og dem, der så sagde, rejse deres nummer eller hævede deres nummer, og så bød de den pris. Og nu til noget med sport. Håndboldklubben Viborg HK har valgt, at de også vil støtte Danmarks Indsamling. Det gør de gennem Skals Efterskole. De har blandt andet doneret billetter til diverse kampe og t-shirts. Holdets spillere har skrevet under på disse t-shirts, så det gør dem ekstra mere fascinerende fans af holdet. Rikke Skov har også i slutningen af en video, vi har lavet, sagt, vi i Viborg HK støtter Danmarks Indsamling gennem Skals Efterskole. Der er også blevet arrangeret en middag, hvor nogle af spillerne vil være til stede, og alle kan købe adgang til denne middag. Jamen, vores projekt det går ud på, at vi laver en aftale med VHK, vi ringer ind til Danmarks Fund, de vil lave et sponsorat på en måde med os. De kan desværre ikke give os penge direkte, men de kan sponsorere os med ting og spillere, som vi kan prøve at sælge. Og det er sådan set det, vi prøver på. Vi prøver at lave et dinner-projekt lige nu. Vi kalder det Dinner Project, og hvor vi simpelthen har fået en aftale med restaurant for enden af gaden i Viborg. Og der kommer der 3-4 spillere fra Viborg HK's damehold, som vil sidde og spise en middag med firmaer, som køber en plads for en af deres ansatte eller deres CEO. Det var ugens DI Nyheder. Mit navn er Jeppe Høgh, Skals Efterskole. Tak.